Hvad så der alle sammen? Velkommen til den video. SpinxPP her. I dag så skal jeg lige, inden vi begynder videoen, så skal jeg lige vise jer, hvordan I joiner min server. Først så trykker I add server. Så skriver I superawesome.dk. I trykker på done. Så står I start Opam PvP. Så hvis den siger din server er allerede aktiv, så skal du skrive server Opam PvP. Ja, så blev jeg lige smidt derinde der. I så ingenting der. Kan vi lige slash spawn. Vi lægger. Sådan der. Men så her er spawn. Jeg kan lige vise jer, man slash spawn. Så spawner man her. Så hvis I kommer herom, så er det donator shop hernede. Vi har ikke rigtig lavet shops endnu. Men så har vi minerne her. Bum bum. Og donator mine. Den er lidt mere OP, men det er også fint nok. Så går vi herover i det her, det er ansøgninger. Så kan man tage kit ansøge. Og herinde, så skal vi lige bum bum. Så er der ikke nogen ansøgninger. Så herover har vi vores staff room. Vi har vores mod O'Lion. Vi har vores anden ejer Grundbær. Vi har mig, SpinxPP. Vi har Hello Games som mod. Og vi har Just Lang MC som hjælper. Hernede har vi vores normale shop. Og hernede er arenaen, som jeg tænker vi skal bygge lidt på i dag måske. Men hernede har vi Ravine. Der er ikke noget specielt hernede. Vi kan lige fylde det herud. Bortset fra der har været et rum herinde. Ja. Så herinde kan man så bruge slash spawn. Men det er også fint nok. Så kan man komme herop. Og så er der et hemmeligt secret dernede. Og herop, så mener jeg også, der har været en hemmelig secret. Ja, lige her. Og herinde er der ender chest. Så har vi et tower heroppe. Her kan man stå og skyde med arrows, og kan man bare lige fylde sin EC op med arrows, tage sin power 5 boot, og så bare skyde alle. Men så kan vi flyve herover. Jeg mener ikke, der er noget specielt ved den her sø. Nej. Så heroppe er der EC, og så går det her vand herned. Ellers er der ikke rigtig noget specielt der. Inde i hver hus er der EC hernede. Og herop, så kan man sådan parkour herop. Man skal sådan der, og så heroppe, og så herover. Så man kan komme herned, og så mener jeg også, der skal være en ender chest her. Der. Så skal vi have vores ender chest. Det skal komme. Nej, det har vi fjernet, men det er lige meget. Så vi kan gå til slash home. Det her, det er min celle, men det må I sgu ikke lige se. Det vi skal have lavet i den her video, det er skal have lavet ranks. Det her, det er warp byggetest, just in case. Ja, vi kan lige gå herned. Der er nogen, der har bygget noget. Den her byggetest, jeg kan så godt lide den. Der er mobs hernede. Ja. Og ja, ellers så er det her hus ikke lige så flot. Ham her, han fik til gengæld bygger, eller testbygger. Han mangler lidt mere her. Map. Så kan vi lige flyve rundt her. Og han har også indrettet huset rent faktisk. Bare ikke lige, han nåede ikke lige helt på 10 minutter. Men det er fint. Det her, det er hans hus. Så kan vi lige gå ud her. Map. Så spawn. Så kan vi gå herop, og så tænker jeg lidt, at det er lidt tomt herovre-agtigt, så måske kan vi få et eller andet plank, et eller andet måske en vej ind i her.
Så jeg tænker lidt, at jeg vil speedbuild, så ses. Okay, jeg tænker lidt, det var det for det speed build og den her episode inden for min server. Det her var, hvad det blev til. Og ja, vi fik lavet det her, og så fik vi lavet en vej her. Yes. Og det var sådan set det, så jeg vil sige hej hej.